A. Flemming Toft TV 2 Sport i Nizhny Novgorod landstræner Åge Hareide foretager ifølge Politiken en enkelt ændring i forhold til gruppekampen mod Frankrig. Den danske startopstilling mod Kroatien er tilsyneladende lækket igen, som den blev det timer før kampen mod Frankrig. Eneste ændring syntes at blive som ventet, at Yusuf Poulsen vender tilbage efter karantæne og erstatter Payan Sisto. Hvis det holder, rykkes Martin Braithwaite over i venstre side, landstræner Åge Hareide fastholder Andreas Christensen på den defensive midtbane og giver altså ikke plads til William Kvist. Mathias Sanka Jørgensen får genvalgt som sidemand til Simon Kjær, det er Politikens senior medarbejder Søren Olsen, der hjemme fra Køgeegnen er afsender af startelve. Eon. Her kommer landsholdets assistenttræner Jon Dahl Thomasson også fra. Søren Olsen har lavet en udsendt redaktør i det russiske, Søren Michael Hansen, være budbringer. Mon ikke det undrer den danske stab, at startformationen kommer ud før tid. Søren Olsen ramte plet med den danske startopstilling mod Frankrig, hvor Andreas Cornelius erstattede Nikolaj Jørgensen, Martin Braithwaite afløste Yusuf Poulsen, og Mathias Sanka Jørgensen kom ind i stedet for Lasse Schoen. Samtidig blev Andreas Christensen rykket op på den defensive midtbane, efter sigende skulle Danmark starte således mod Kroatien. Målmand Kasper Schmeichel forsvar, Henrik Dalsgaard, Simon Kjær, Mathias Sanka Jørgensen, Jens Stryger Larsen midtbane, Andreas Christensen, Thomas Delaney, Christian Eriksen angreb, Yusuf Poulsen, Andreas Cornelius, Martin Braithwaite med forbehold og Politikens hjemmegående som kilde.